Vi skal bare ind på den der klub i aften. Det er bare ikke noget at gøre. Mand, det bliver en sindssygt god aften. Jeg skal brække mig, mand. Prøv lige at skrue op. Det er en rigtig god sang. Skru op. Stop, mand! Fuck! Skynd jer! Og det var en eftersøgning. Kom nu frem med det. Hvor? Hvem har det? Her. Eftersøgning i gang på Griffenfeldsgade. T4, det er modtaget. God aften, piger. Hej. Har du et førerbevis, jeg må se? Ja, selvfølgelig. Værsgo. I slinger ret kraftigt. Har I drukket? Nej, vi er muslimer. Vi rører ikke alkohol. Det er haram. Hvad er der så lige galt med jeres veninde deromme bagi? Hun er gravid her, betjent. Ja. Gravid? Ja, og så er hun faktisk blevet gift med sin fætter fra landsbyen, og det vil hun slet ikke. Nej, og vi er faktisk på vej over til krisecenter med hende nu. Mm-hmm. Ja. Okay, Hun har det rigtig dårligt. Ja. okay. Godt, jamen jeg lader jer køre, men så skal I også love mig, at I kører over og får noget hjælp til jeres veninde der, ikke også? Ja, selvfølgelig. Tak for det. Velbekomme. Ha' en god aften, ja. Ja, tak. Og må Guds fred være med dig. Tak. Fuck, hvor er I syge, mand. Lad os nu videre i byen. Ja, mand. Fest venter, mand.